Hallo alle sammen, og velkommen til den her video, og det her, det bliver aldrig normalt. Ja. Yeah. Men, ja, vi spiller Minecraft endnu en gang. Ja. Ej, okay. Men vi sidder på en ny server, som ikke er freakivet for en gang skyld. Og det er faktisk seekmc.net. Join den lige. Det er en god server. Vi er lige startet, og det eneste vi har fået indtil videre, fordi at nogle optagelser, de crashede lige lidt, så det kunne vi ikke lige se. Så derfor så har vi... Ja, okay. Vault. Gud, der er vault der. Ej, der er en vagt her, Der er en vagt her, gutter. Der er en vagt her! Vi skal smadre den der vagt. Vi skal seriøst på et tidspunkt dræbe en vagt. Nej, jeg sidder op til at stoppe dig selv. Og det ved du godt. Ja, jeg tror BM her er... Gudda, BM er her. Nej, nej. Det her er ikke det samme sted, som vi var før. Jeg har 3. Wow. Ja. Yeah. Det kunne være sygt fedt, hvis vi kunne finde en celle hernede, kunne det ikke? Problemet er, der er BM ligger hernede, men der er ikke nogen af os, der ved, hvor BM er. Vi skal lige få... vi går lige på togt for at se, om vi kan finde BM. Nej, det er fint. Fordi vi bor jo lige op ad en vej ned til kloakken, hvor BM ligger. Det tror jeg, det gør. Nu gør jeg i hvert fald. Det gjorde jeg ikke før. Nu skal vi bare finde ud af, hvor det er henne. Og jeg tror, det er lige hernede, det er lige dernede, Avi. Ja, du kan se, der er no PvP. Ja, det er lige her. Ja, BM er lige der. Ja, BM er lige her. BM er lige her. Brød 400, et stykke, det er fint. Det er faktisk rimelig fint. Ja, jeg tror bare, det er en udgang. Ja, det er bare en udgang. Det ligger sgu ikke dumt, det der BM, i forhold til vores selv. Nej, det gør det faktisk ikke. Luksus, alle har råd til. Men prøv lige at overveje ham, der havde en celle lige for siden af. Det er sgu rimelig luksus for ham. Så når han lige har høstet 100 eller sådan 7 stæks brød, så kan han bare lige rende ind for siden af. Så er han i no buff, og så kan han lige sælge lidt der. Kunne det ikke være ordentligt sygt, hvis det var, jeg blev YouTube eller mini-YT, eller hvad fanden det er? Jeg ved det ikke, vel? Men hvis vi så kunne få bygget en celle, der lå for siden af BM hernede. Det kunne være rimelig luksus. En luksus, som ikke alle har råd til. Det ved jeg ikke. Den der luksus, som alle har råd til, den tror jeg bare, alle har hørt før. Nej, det ved jeg heller ikke, men jeg har hørt den før et eller andet sted. Jeg tror, det er en eller anden reklame for et eller andet. Yeah. Ja. Nej, jeg fatter bare ikke folk, der melder sig til sådan noget. Okay, det siger jeg, det er faktisk lidt idiotisk, det jeg sagde der, fordi det siger jeg, og jeg sidder og optager en YouTube-video til YouTube. Jeg sagde, at jeg forstår ikke, hvorfor folk melder sig til sådan noget der, imens jeg sidder og optager YouTube, ja, som er nogenlunde det samme. Hashtag kom. Suicide. Nej. Ja. Ja, yeah, true. Altså det kommer an på, om du vinder eller taber. Det kan også være, du tjener rigtig mange penge på det.
Heise. Hej. Ja, det er i hvert fald ikke mig. XD. Det ved jeg så ikke endnu, vel? Men lige nu, så tror jeg sgu ikke, jeg kan. Og så... ja, bare subscribe til Fluxo i stedet for. Fluxo, der vinder I bare noget hjerneceller i stedet for. Og I taber heller ikke jeres penge. Ja. Nej, gutter, jeg har lige fundet ud af noget. Prøv lige, vores celler, de ligger ordentligt tæt på vaulten. Det er vaulten, så kan vi røve den, og så får vi ordentligt mange penge, og sådan, måske en legend key eller sådan noget, yeah, I don't know. Nu, altså, kom, AV, kom. Det er jeg rimelig sikker på, at man godt kan. Prøv at se, vi skal bare lige den her vej, ikke også? Og så skal vi bare lige op her. Lige præcis, vi skal bare lige op. Ja, okay, der er en vagt derinde. Nå, okay, han gik, det er helt fint. Så går han bare. Nej, han går bare. LOL. Nej. Vi er inde i vold. Timer. Du skal stadig vente. 44 minutter, fuck, vi skal væk herfra. Kan vi komme op her? Kan vi komme op her? Alle har råd til. Problemet er bare, vi skal der. Benny, ja. Skal vi købe en pullet? Nej, det har jeg ikke råd til. Yes, så det var også lige en fejl. Jeg kom til at trykke fedt. Ja, der er lige en vagt, der er gået op. Men vi skal begynde at have noget til min til vores celle. Problemet er bare to sekunder. Jeg skal lige kun det bliver lige klippet ud med en biblyd, eller så bliver det bare klippet ud, eller ja, yes. Yes, sir. To sekunder, så er vi tilbage. Yes, så er vi tilbage, og vi fik lige talt med en head admin, og vi fik 6 stykker jord. Så jeg har 2 her, og Asgaard, han har 2 herinde. Hvad fanden er vi? Nej, du tager 3, så tager jeg 3. Mabi, han vil ikke have. Så har vi 3 her. Så jeg har 3, og han har 3. Evi, hvis du tager noget, så fjerner jeg dit ad. Jeg fjerner dit ad, hvis du tager. Noget af det her jord. Men nu har vi altså, vi har ikke så mange penge, så vi skal lige ned og have købt seeds og noget vand. Evi, er du med på den? Godt, jeg suicide lige hurtigt. Bare skulle slash suicide. Nu skal jeg også lige lære at stave. Jo, det er suicide. Nej, okay. Vi går lige ind og købe... jeg har sgu ikke til nogen æbler, mand. Jeg kan købe 4 styk, tror jeg. Ja, nej. Ved du hvad, jeg kan faktisk købe ud. Det er sgu rigtig lækkert. Så skal vi bare lige ned til BM og få købt nogle seeds og sådan lidt værd. Halløj! Nå, jeg skulle ud til ham der. Det var ham, der gav os jorden. Jeg skulle ud til ham. Ja, yeah. Vi skulle egentlig have haft 9 i hver celle, fordi jeg sad ved til el. Men ved du hvad? Det er lige meget, for vi brokker os ikke. Vi kan bare lige hoppe ned her, kan vi? Vi kan bare... Oh, yeah. Ja, boy. Og hvor er det så? Vi skal hen. Vi skal den vej. Yes. Og når jeg igen husker at join den her server, fordi den er bare virkelig dejlig at spille på, og den er bare sådan virkelig lækker, og den er bare... Den har bare det hele, altså. Det her, det er det nye freakable. Men ja, bogstaveligt talt, og så er det en helt ny server, så hvis I joiner, så kan det være, at I kan få lidt af hvert og sådan noget. Er du sikker? Kan man ikke købe? Nej. Ja, I får en autograf, hvis I kommer. XD.
kommer alle bierne bare. Hvad fanden er der hernede? Evi! Udforskning! Okay. Evi, dernede bor du nu. Du bor dernede. Det er... Nej, nej, nej. Evi, han skal bo nede i det lille hul. Yes. Der, det er jo så også uheldigt, der kommer nogle iron guys der. Og der er en vagt, der er en vagt. Der, det er simpelthen løgn, der er en vagt. Nej, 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 han løber. Ja, vi skal løbe, gør vi skal op her. Nej, nej, han løb den anden vej. Kom, vi skal bare op. Evi, hvor fanden blev du af? Kom nu op her, dig. Ja, så vi vil... Der kom en vagt og en iron gear. Og så løb vagten. Det er æbler. Men vi er oppe. Så. Der kom vagten så. Hej! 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 Skal vi slå på ham? Nej. Det var bare lige vendeslag, bror. Hvad er hans navn, dude? Bare Jul. Optager til IT håber vi må slå dig en gang. Volden. Jeg tror han står der. Nej, Henrik. Nej, han er sgu ikke engang. Sgu ingen luksus. Det er sygt luksus. Luksus selv har råd til. Der er så ikke noget. Det er der fandme. Sygt. Du kom. Maleri. 2 ud af 1. Nå. Så har vi faktisk dagens julehoveder her. Det er sådan en julehoveder, man kan få. Tror jeg. Eller på en eller anden måde. Jeg har sgu ingen anelse. Og der er så også uheldigt, der kom en vagt dernede. Yes, vi har ikke været derinde. Jeg ville ønske, at bare lige kunne gå ind og så bare lige trykke der, og så bare lige købe sådan en der. Yes. Jeg er oppe. Jeg er lige her. Dude, jeg er lige bag dig. Nå, jeg er kommet. Vi løber ind i spawn, gutter. Hvordan fanden får man vand? Ups. Ej, ups. Nå, ups. Ej, det må du undskylde. Ej, for helvede, det er en lille bøs. Ej, det hører de ikke, det der. Det bliver bare lige bippet ud. Det bliver også bippet ud. Shady's MC. Hvad siger der en, der skrev? Majas Mini 11 Shady's MC. Yes. Velkommen Shady's MC til Shady's MC er joinet! Hva? Det er en mega stor dansk YouTuber. Minecraft YouTuber. Hvor? Shady's? Shady's. Det er faktisk den rigtige. MSG. Det kan jeg se på hans navn. Kæmpe fan. Omkring 3-4.000, tror jeg. Flash R, kan jeg få et shout out? Optager du? Han gider sgu da ikke svare på en skid, den lille. Han har ikke skrevet noget. Shady! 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 Shady!
Hvad? Du, nej, nej, hvad fanden laver du, mand? Hvad fanden laver du? Er det lidt dumt at dø til YouTube, hva? Er det dumt at dø foran YouTube? Er det dumt at dø foran YouTube til en blære hånd, hva? Er det dumt at dø for... Ja. Der var en anden på Labymod, som der sagde, at jeg skulle dræbe ham, og så sagde jeg, er det dumt at dø foran YouTube? Er det dumt at dø foran YouTube, hva? Hva? Okay, slap af. Hvad er rolig? Fuck, det er egentlig vildt. Fuck, hvor er det egentlig... Hvor må det egentlig være vildt? Serverens kids. Seek. Ingen adgang. Lord. Lord. Mystic. Jeg gad fandme godt have så mange subscribers som Shadys. Nå. Jamen, jeg har set dig. Er det bare mig, der føler, at jeg, det her afsnit har været i rimelig lang tid? Hvor? Hallo, admin. Nej, okay. Hvor? Det var dernede, vi var før. What the f... Men jeg har ikke penge til det. Har du penge? Kan du bare købe en vandspand og nogle seats? Fuck. Nå, men det her afsnit var heller ikke ment til at skulle være så langt. Det var bare fordi, at I lige skal join den her server. Det sker bare. Det er nu. Ja, Shadys spiller herinde. Så god en server er det, ikke også? Shadys MC. Kender I ham? Det håber jeg i hvert fald. Men han spiller i hvert fald herinde, og det synes jeg også, I skulle gøre, så jeg vil optage den nu, og gutter, råber I lige, vi ses, eller sådan noget. Det var det. Ja, vi ses.